spiste nogle græskarkærter med salt på, det smagte lort. Velkommen i dag. Vi er på vej op til City Bowling, hvor vi skal mødes med, med Rasmus og IQ og Hoffe og sådan nogen fra Splay. Lasse, han skal vi stadig stoppe og filme. Så ja, jeg ved ikke rigtig, hvad det er til, men vi skal derop og filme noget i dag. Og så bagefter det, så skal vi mødes. Men altså, fuck du det, vi har faktisk rigtig meget på programmet i dag. I forhold til, at der ikke er sket noget. Nogle andre dage, så sker der sådan 2-3 ting i dag. Så det er jo perfekt. Men lad os gå op til City Bowling, det er heldigvis lige her. Om fedt. Hvad hedder det? Rasmus er der fanget på Rikke station, ved jeg, det var. Fordi DSB, de, som sagt, det kan rigtig, man ikke rigtig lige kan regne med dem, så der er lige en halv time, fordi de så kørte de andre op og hentede ham. Så er lige en halv time, jeg skal til at gå her. Jeg tror, jeg tager op til slikparadis og køber en Monster. Og fandme morgenmad for alle pengene. Fanden, jeg ikke går i normal, der er de til 10 kroner. Ja, det koster de 25, det er lige tænkt over. Men ikke for noget slikparadis af en Uber, en slikbutik stadigvæk. Normal er bare lige 15 kroner billigere. Og når man har sådan en forbrug, som jeg har, så er det måske meget godt lige at tænke på, hvad der er billigere. Eller hvor det billigste sted er, det er det, jeg prøver at sige. Jeg skal bare få tiden til at gå med et eller andet. Jeg skal over hente de der Monster der. Jeg skal have et eller andet. De her græskarkerner der, de er kæft, de smagte røv. Og alt for meget salt på dem, så... Og saltsmag i munden. Nå. Hvad fanden er nu det? Hot tomato cheese burger. De er ikke en ski hot, man, McDonald. Nå, lad os komme derned og hente de der energidrinks. Jeg er nødt til at se, hvad de koster inde i Fakta. Og så er det så i Superbrugsen. De er jo dyre derinde, men jeg skal så have en rød Monster. Men de kan ikke købe det, så de må være billigere end 25 kroner. Fucking Monster her. Og 17 kroner. Og de så er dejligt varme, det er rart. Det er rigtig, rigtig rart. Dejligt varme Monster, det er noget jeg elsker. Om morgenen især. Pepsi Twist, de smager bare ikke ligesom man husker dem. Kan huske, det var det mest frøderen, der eksisterede nu. Det skulle ikke. Jeg tror, de har ændret smagen. Nå, jeg går også ind der bowlingcenter der. Det tager alligevel lige 8 minutters tid, og Lasse, han er allerede deroppe. Så der, hvis de ikke er der, så er Lasse der i hvert fald. Med. Så det kan være nogen af jer, der siger, Kasper, du smider sgu da ikke bare pant ned i skraldespanden. Jo, for jeg ved, de er hjemløse. De tjekker de skraldespanden der. Med. På vej over til det der bowling. Okay. Trækker der set os. Kommer ind på hattens naturlige revitat. Jeg må ind for at have et bedre billede af ham i hans paringsritual. Så du godt, jeg sne mig hele vejen derfra. Nej, det gør jeg ikke. Jeg skal lige... Hej. Hej så. Du kunne være her, hva'? Hvad fanden er det for et skæg, mand? Var du ikke færdig med Pokémon-videoen? Du kan lukke røven, nu skal du vælge. Hej,
blod, hva'? Jeg fik næsten et dødsfald på kameraet. Ja, men det er rigtigt. Og nu optager de et eller andet med Lasse, og så skal jeg først bruge senere, så jeg sidder bare og gemmer mig, så jeg kommer med på kameraet. Jeg tror, jeg ved sgu ikke, om jeg må vise det her, men det finder jeg lige ud af. Ellers så klipper vi bare til, at jeg er færdig med det. I just wanna make you smile. Er der valgt det nummer? Hvad? Er det? Ja, nej, jeg har ikke noget med det at gøre. Det er et pisnummer. Jamen, det gør dig glad. Nej, det gør mig irriterende. Jeg har hørt det 70 gange, mand. Du er blevet... Hvad fanden laver du, mand? Hvad er det, du har i panden? Du lukker bare. Er det en kæmpe bums? Ja, er det 18? Jeg er ude med riven. Kan du holde op med at være sådan ude med riven? Jeg kan lide det, Polle. Du er idiot. Okay. Hvad fanden har du gang i, mand? Hvordan er det egentlig, jeg hedder Daniel Hoff, men ellers tror du, hedder Hoffe? Det er sgu da meget fedt. Okay. Hvad du hedder mere? Obsenhausen? Ja, Obenhausen. Obsenhausen. Hvorfor skal du altid filme mig? Jeg har den kæmpe bums. Du skal ikke filme mig i dag. Vil du kolde op? Jeg skal have noget concealer på. Det er virkelig, altså det skinner helt igennem. Det er ligesom, der er to faktisk. Der er sgu da to. De begynder at blive mere røde, bare lige så du ved det. Det er nok fordi, de vil eksplodere i hovedet på dig. Så. Er det, spørger Kasper, rigtig Kasper, eller er det spasser Kasper? Det jeg filmer her nu. Det er rigtig blog, ikke? Nå, okay. Der er kun én rigtig blogger i Danmark, jo. Der blev det usolgt, der er muligt, deres køl. Kan du godt lade være med at filme mig, når jeg står og laver gang med at lave bis? Skal I lave det? Jeg filmer dig bare bis. Ja, du skal ikke filme. Jeg bruger aldrig noget, når folk de filmer mig. Det kan du komme til. Så ligner det, jeg ikke har styr på det. Med tasker og sådan noget. Det har jeg her, jeg skal lige have det. Lorteproduktion, og jeg ved ikke kraftigt hvad, mand. Jeg håber, I brænder op i helvede. Ses, røvhuller. I kan vel selv lukke den dør. Idioter. Så blev man bare smidt af, fordi de skal til højre her, mand. Hold kæft. Spasser, børn. Så er vi færdige med at filme det med splay. Nu skal vi over, klokken den er 3:30. Nu skal vi over og mødes med Jørgen, så vi kan tage til København. Og så se om vi kan nå at filme, eller det skal vi, nå at filme nogle ting til den Universal video, vi skal lave. Så ja, nu skal vi se, hvor meget vi kan nå at filme. Det er heldigvis alt det, vi skal filme, det er kun med mig. Så der er det bare mig og Jørgen, der skal rette rundt og filme der. Så ja. Lad os komme over til Jørgen, når det bliver grønt her. Kom ind. Nu er bare så sent på den, så må det jo hellere. Jeg er ikke sent på den. Jeg ved ikke, vi er ikke travlt, men hvis vi skal nå det tog, vi regner med, så er vi travlt. Men vi er på vej op til toget. Jeg har lige fået redigeret vlog, imens jeg sad hjemme i Jørgen, for det lige ville gå en time før toget kørte. Det lyntog, vi håber på at nå, som vi nok ikke når alligevel. Så det er rigtig godt. Men nu er vi på vej til Københavnstrup. Ja, vi skal ind til Kongens Nytorv, for der bor min kusine. Skal du ikke sige i vloggen, så besøger de din kusine? Nå, men Kongens Nytorv, det er rent ret meget. Er det stort eller hvad? Ja, jeg tror ikke, de ved hvor. Jørgens kusine bor ikke på Kongens Nytorv. Det, der sker lige nu, det er, at Jørgen han skynder sig over for at købe en billet. Fordi den automat, jeg købte billet i, fungerede med mit kort. Og så nogle gange DSB's maskiner, som de nu er, ligesom deres tog og alle andre maskiner, så virker det ikke altid helt til tider. Når man tænker over det, så DSB, de har kørt med de samme tog i 50 år. Ja, de fungerer stadig ikke. Det er sjovt, det gør. Men nu skynder Jørgen sig derover, så han kan nå at få en billet, og vi kan nå at komme med toget. Jeg kører med DSB, fordi jeg kan. Eller
fordi jeg ikke rigtig har nogen andre valgmuligheder. Og så så Jørgen, jeg er på vej. Der er så tid. Wow. Kommer der nogen, der smider os væk, hvis det er? Hvor de der, hvad er det, 17-50? Og midt er 24-70. 17-50? Ej, det er... Nu er vi kommet til København. Nu skal vi finde over til Jørgens kusine. Og så tror jeg, vi skal ud og filme noget. Men vi skal lige finde frem og lige finde ud af, hvad fanden det er, vi skal filme. Den vi kan komme af. Der er lidt proppet i taget. Eller hvad hedder det? Metroen. Det er lige ved, der er ilt herinde nok til os alle sammen. Ej, der var... Vi skal lige have vendt i de her 2 minutter og tage næste. Bare kvæs derinde, det gør bare dør. Det er ikke hans bil, der holder der. Ej, Jørgen. Ej. Det er sjovt, Kasper. Ja, det er sjovt. Nå, nu er vi kommet op til Jørgens kusine her, og så vil vi lige hoppe ud og filme. Vi skal bare nu filme det, mens der er lys. Så det kommer nok til at... ligger nok kameraet her, fordi vi har en lille smule travlt. Kasper tjekker lige optagelser igennem. Det bliver rigtig ynkeligt og flot. Vi har lige optaget det sidste her på gulvet sammen med Justin, som også lige var til stede, så han kunne lige så godt være med. Så jeg tror, vi skal hoppe. Ja, du må gerne komme ind. Det er jo... Jamen, det gjorde jeg. Meget hurtigt så har vi tøjet. Men vi skal sove her, mig og Jørgen. På en... Jeg fik mere nøje over en bevægelse. Hvad hedder det? På et lille pigeværelse. Så det er rigtig hyggeligt. Seriøst. Men hvad hedder det? Jeg tror, jeg vil slutte vloggen her for i dag, fordi jeg er... Jeg ved ikke, hvad er klokken nu? Den er 9:45. Åh, super. Jeg føler klokken den er 2 eller sådan om natten. Jeg er fuldstændig lemlæstet. Så godnatter, eller I sover nok ikke, men vi ses i morgen igen. Jeg håber, I er nødt til at se med. Helja hubba og... Helja hubba. Hvad siger du? Helja hubba. Hej hej. Hej vloggen. Nu skal jeg sige hej hej. Fordi hej hej hej. Farvel vloggen. Farvel og hej. Vloggen.